Hvem fanden er det, vi har her, Jesper? Fisk. Fisk? Nå jo, undskyld. Team... Hoveder? Ja. Nå. Hvad så, Morten? Er det det sidste, I ved at lige det sidste prik over id, eller? Ja, det var det. Ja, fedt. Ja. Nej, der er stadig ikke tid endnu. Ja, ja. Masser af tid. Det er sgu da tørvehoderen! Ja da! Yes. Det kan I fandme tro. Det er godt. Efter to års stillestand, eller hvad fanden man skal kalde det. Den ser sgu da næsten for sund ud til at bruge til brænderbil. Ja. Hva? Det er Nobel. Jamen det er det. Det er det, jeg mener. Der er sgu da ikke mange omega til. Ej, det er fandme næsten synd. Hva? Er han rådden, eller hvad? Nej. Det er ikke det, du skal sige. Ikke. Det er ikke det, du skal sige, for helvede. Er du uden afgivet? Nå. Ja, okay. Er det svensk? Er han svensk? Ja. Jeg hedder en brændlerteam. Ja. Vi holder også længere ned. Ja. Hvad har I mere med? En kadet og en BMW. En kadet? Ja. Hva? Nå. Er vi klar? Vi er klar! Det er godt! Turbo klar! Og det er ikke den første bajer, vel? Nej, nej, det er godt! Det er godt! Det er sådan, det skal være! Jeg holder længere op! Jamen, det er sgu da nok over! Ja! Er vi klar? Ja! Ja! Og den har jo aldrig været smukkere, eller hvad, hvad var du ved at få selv før egentlig? Ja, men den gik lidt i stykker, vi skulle vende ind, så må den lige have lidt patent på den. Ja, ja. Nej. Den fortsætter lige ud i rundkørsel. Hold kæft, okay? Og hvis så er det, der ikke ret meget forstand på mod, så må du lige fortælle lidt om, hvad har du smidt i den? Det ved jeg ikke. Nå, det ved du ikke. Nå. Det er sådan, at du tænder lamtænder. Nå, okay. Det er en jordablok. Bare noget fordag. Ja. Det bliver sgu da godt. Og så er det bagtøj fra gamle Ranger. Nå,
Okay, altså jeg kan godt se, at der er en smule høj i bagenden. Fedt! Ø-vitaminerne. Ja, jamen, det er sgu da godt. Det er sådan, det skal være. Ja da. Og lidt andet end ø-vitaminer. Weekendtid, så er den sgu på vejen igen. Ja, jeg er nysyn. Jamen, det, nå, ja, det sådan. Det kommer bare an på, hvem der lige kigger på. Nå, okay, ja, ja. Det er det der dark web. Ja. Ja. SMSsyn.dk. Den har jeg hørt om. Kan der ikke komme lidt mere kamper på? Nej. Og i satan, ikke også?